Man hører tit mennesker i byggebranchen sige, at vi har en meget stor byggeplads. Men det er nok de færreste, der har så gigantisk et byggepladsareal, som vi har hernede i Næstved, hvor vi bygger værkstedet til DSB Tog. Vi er godt i gang med at opføre værkstedshallen, og for at sikre, at vi kan optimere tidsplanen, så har vi inddelt bygningen i 4 sektioner. Det betyder, at vi kan interimslukke bygningen, så vi kan opstarte installation og optering i den ene ende, mens vi støber, monterer stål og facadeelementer i den anden ende af bygningen. I sektion 1 og 2, som er her, hvor vi står nu, er vi færdige med stålmontagen. Og nede i sektion 1 er vi i fuld gang med vores tagelementmontage. I sektion 3 er vi i gang med stålmontagen, og helt nede i sektion 4 er vi i gang med at støbe. Vi har blandt andet optimeret ved at udføre stålkonstruktionen som momentstive opsvejste rammer. Herudover er hver enkelt ramme tilpasset den individuelle last og funktion. For at optimere produktionen af stålrammerne er de også optimeret således, så de kan udføres med robotsvejsninger. Her hvor jeg står på pladsen, står vi i en gammel grusgrav. Den har vi så fået lov at åbne igen, og det vil sige, at vi kan benytte 75.000 kubikmeter grus herfra op på byggepladsen. Og så til gengæld har vi kunnet fylde den jord, vi graver ud til fundamenter osv. tilbage i grusgraven. Det betyder, at vi har en jordneutral byggeplads. Og her er den så. Den første af 6 traverskraner, som skal bruges af DSB i den daglige drift hernede på værkstedet. Den kan løfte 2,9 ton, den kan have en løftehøjde på 6 meter, og så skal den hovedsageligt bruges til lagerarbejder. Traverskranen er en af mange udstyrsdele, som DSB har købt til værkstedet. Vi snakker blandt andet bogey drops, mobile platformstrapper, donkrafte, hjulopdrejningsmaskine og faste togtageadgange. For mig er det jo super specielt at se traverskranen hænge op nu. Det er jo gået fra et behov hos bygherren til tegning hos rådgiveren, og nu hænger den der så virkelig her i værkstedet. Og det er jo mit første projekt, og det er også min første entreprise, så det er super specielt. Som projektdirektør i MT Øjegård Danmark er det min opgave at skabe de optimale betingelser, så projektet kommer bedst muligt i mål. Sammen med DSB har vi haft en vision om at have et åbent og transparent samarbejde. Det er i høj grad det, mit job handler om. Alle ved, hvad de skal, sådan så vi sikrer, at der er fremdrift i projektet. Det kan godt være, at det er mig, der står i front og har dialogen med bygherren. Men det er i høj grad de meget dygtige kollegaer, jeg har, der får det til at glide i hverdagen. Det er dem, der står forrest i produktionen, og sammen udgør vi et rigtig velfungerende projektteam.